Tom, der er ikke så mange, der kender dig. En nordmand, der har spillet mange kampe på landsholdet og kommet til fra Brygge. Hvad kan du fortælle om dig selv? Ja, nej, jeg er 30 år, ja, lojal spiller, gir alt for holdet og ser på teamet som det vigtigste, fremfor enkeltspillere. Og ja, jeg er positiv, blir i godt humør og prøver at være solid på banen. Da. Så jeg håber at være en god teamplayer. Hvad vil du beskrive dine største styrker? Det er nok det, ja, det defensive, en mot en, ja. Det er vel primært god løbskapacitet, så det er vel mine primære styrker. Hvad kan fansene forvente, at du tilfører FCK? Nej, som jeg siger, prøv at være solid. Solid spiller, som man kan stole på. Ja, gi alt i matchene og ja, bare ha en god fighting spirit. Prøv at bidra både offensivt og defensivt. Og sørge for, at FCK igen tar titelen hjem. Du har overtaget nummer 2, den tidligere anførers gamle nummer, også samme plads, du spiller højre bak. Hvordan bliver det at leve op til de meritter og gå i de fodspor? Nej, det har veldig respekt for Lars Jakobsen som spiller, og han var en rigtig god spiller. Så jeg må prøve at gøre mit, gøre det jeg kan, og prøve at bidra på min måde, og så får vi håbe, at det bliver bra. Det vigtigste er uanset, at FCK har en god sæson. Hvad ser du mest frem til? Det er jo kommet i gang med sæsonen og Superligaen og spille i parken. Det ser jeg veldig frem til. Det har jeg glædet mig veldig til. Jeg har sett en del på YouTube og sånne ting om klubben, så det bliver veldig bra. Ægte København, det er ægte København. Ægte København, det er ægte, ægte. Ægte København, det er ægte København. Ægte København, det er KBH. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.